Jeg hedder Jørgen Rødbøl, og jeg er 69 år. Jeg er jo ikke barnefødt her i Hirtshals, men jeg er kommet her i rigtig mange år, over 50, og har boet i eller tæt ved byen i mange år. Jeg har beskæftiget mig med skibsmaling og blev først ansat ved Jørgen Jebsens skibsmaleri tilbage i 80'erne eller omkring. Og så senere overtog jeg en Duesgaardsforretning, som jeg har drevet som Duesgaardsmalerfirma i en del år. Jeg har altid haft en stor kærlighed til Hirtshals. Det er en utrolig grim by, men det er utrolig rare mennesker, der bor her. Jeg har valgt at placere stenen i runddelen. I dag er der jo adskillige rundkørsler i Hirtshals, men runddelen ved jo alle, hvad er. Det er den, der ligger mellem Jyllandsgade og Hovedvejen og de øvrige veje deroppe. Grunden til det er sådan set tre. Mine svigerforældre drev runddelens bageri i rigtig mange år. Det er der, der er en frisørforretning i dag. Og jeg begyndte at komme sammen med deres ældste datter, Lea, i 1967. Så runddelen blev ligesom basen, hvorfra jeg lærte byen bedre at kende, og efterhånden også dens befolkning. For det andet, så synes jeg, at det er lidt sjovt, at runddelen jo er et af de få levn, der er fra Sten Ejler Rasmussens oprindelige byplan fra 1920'erne. Hvis man ser Sten Ejler Rasmussens byplan, så er den jo temmelig vidt løftig og minder mere om et fransk haveanlæg fra 1600-tallet. Men runddelen kan man faktisk godt genkende i hans oprindelige tegning der. Og det har jo været en velfungerende rundkørsel i rigtig mange år, hvorfra trafikken blev ledt ind og ud af byen, og også rundt i byen. Dengang omkring 1970 var det jo ligesom den vej, alt trafik ind og ud af byen gik, så der var rigtig meget trafik, både af lastbiler og personbiler, og mange knaller der. Der var mange unge mennesker i byen dengang. For det tredje, så synes jeg, at det er en meget heldig udsmykning, man har valgt i runddelen. Det ved jeg godt, der er nogen, der ikke er enige i, og jeg skal heller ikke sige, om det er stor kunst eller hvad det er. Men billedet, man får af den gamle Hirtshalspram, der ligger på hovedet, sten og marehalm, det er jo en rigtig god introduktion til byen. Både til det tidligere bærende fiskerierhverv, men også til den natur, ret barske natur, som vi alle sammen er underlagt, os der bor her. Jeg synes, det er et spændende sted. Ikke særlig pænt måske, men det er der ikke så meget i Hirtshals, der er. Men det er et spændende sted og centralt i Hirtshals. Jeg har valgt at give stafetten videre til Michael Kold, som vi også har sine rødder her i Hirtshals, og som har drevet forretning her med succes igennem mange år.